I dag vil jeg snakke lidt om stemmer inde i hovedet. Ikke den slags stemmer, som vi skal bekymre os over, men det faktum, at vi har forskellige stemmer inde i os selv, hvis vi lytter efter, som vi kan bruge, når vi skal træffe beslutninger. Det er en teknik, der hedder Big Mind. Den er baseret på en tankegang af ham her, Merzel, som er en zen-buddhistisk munk også, og en zen-buddhistisk tilgang til at tænke med sig selv. Vi har alle sammen det, vi kalder den skeptiske eller kritiske stemme, den støttende og den viseste stemme. Forstået på den måde, at hvis vi står over for et problem eller en beslutning, som sagt, så har vi en tanke inde i hovedet måske, der prøver at tale den ned, der kritiserer den, der siger, hvorfor det er det godt nok, hvis du gør sådan der, så går det bare galt. Så har vi den støttende stemme, det er vores egen indre cheerleader. Det er den, der siger, jamen altså, det lykkes jo hver gang, eller hvis du bare gør sådan her, så skal du nok komme derhen. Den, der ligesom hyper målet. Og så har vi den viseste stemme, og det er den stemme, som kan være svær at finde, men som også er den, der ligesom tager alle aspekter med, og tit kan være enormt omsorgsfuld, men som ligesom også sørger for at se på alle sider af de beslutninger, du skal træffe. Man kan arbejde med de her stemmer, man kan identificere stemmerne, man kan måske endda personificere stemmerne, så man ved, at jamen, det er den her person, der altid stiller alle de kritiske spørgsmål, og i virkeligheden gerne vil forhindre mig i at gøre noget, men måske ud fra en omsorg, og hvis du nu gør det her, så kan det gå galt. Så har du den her, der altid hyper dig, som sagt cheerleaderen, der driver dig frem uanset hvad, uden hensyntagen til, at der måske skal tages lidt forbehold, inden du bare kaster dig ud i noget, og så som sagt den viseste stemme, som ved, hvad der er rigtigt. Fordi inderst inden, så ved vi jo godt selv, hvad der er rigtigt for os selv. Prøv at lege med de her stemmer. Tag eventuelt fat i en coach, tag gerne fat i mig. Jeg vil gerne hjælpe dig med at finde dem. Jeg synes, det er enormt spændende. Jeg synes, det er super spændende at vide, at vi har faktisk flere valgmuligheder derinde, end vi lige går rundt og tror. Ha' en god dag.